Burma er et kommunistisk land, som ligger i Sydøstasien. Landet er siden 1962 blevet styret af militæret med lederen Ne Win. Men efter 26 års diktaturledelse af landet døde Ne Win. Til stor overraskelse for regimet startede befolkningen en demokratisk modstand. Modstanden resulterede i, at over 3.000 uskyldige civile blev dræbt. Med en befolkning på ca. 55 millioner kan det være svært for et regime at styre et land som Burma, da der nemlig er så mange mennesker, som der nu er. Det har heller ikke været nemt for regimet at styre landet, for fra 1962 frem til 1992 har der været startet op til flere forskellige demokratiske modstande. I 2008 blev en dokumentar udgivet kaldet Burma VJ, hvilket er en film optaget af burmesere, der for første gang virkelig viser deres situation. Vi har fået fat på Anders Østergaard, som er manden bag denne dokumentar. Det var egentlig til at begynde med ikke mig, der fik idéen. Det var en producent, der ringede, fordi hun arbejdede sammen med en kunstner, som var ude i Sydøstasien, og som syntes, vi skulle lave en film om Burma. Så jeg blev sådan set hentet ind, fordi at, jeg havde forstand på at lave film. Jeg vidste ikke noget om Burma, det gjorde de andre. Da du var i gang med at lave dokumentaren, kunne du så blive frustreret over, at der ikke blev gjort mere omkring landet? Omkring hvilket? Omkring landet. Altså, kunne du blive en smule frustreret over, at der ikke blev gjort så meget? Nej, for jeg var mere sådan en, der kom ind, som der havde forstand på film og hjalp nogen, som var meget optaget af det her. Så blev jeg selvfølgelig også selv interesseret i sagen senere hen. Hvis der skal ske nogle forandringer i Burma, skal det ske inden for det politiske plan. Indtil nu har blandt andet personer som Aung San Suu Kyi haft stor betydning for landet Burma. Men den positive fremgang har ikke altid båret frugt, fordi det kommunistiske regime altid har prøvet at stoppe den. Så hvordan er forandringerne sket op til nu? De sidste 50 år har Burma været et isoleret land, lukket for omverdenen og udenlandske medier, som er årsag til, at en stor del af Burma stadig lever i uvidenhed om, at der er en verden udenfor. Dette betyder, at burmaneserne ikke ved, hvordan vi f.eks. bliver behandlet i den vestlige verden, og er grunden til, at de fleste burmesere går med til de forfærdelige ting, som regimet har gjort ved dem. Dog har få journalister fået smuglet optagelser ud til omverdenen, hvilket har medført, at dokumentaren Burma VJ kunne fremstilles. En dansker ved navn Anne-Marie Thirup Christiansen, som har taget ned til Burma som skolelærer, fortæller: mange af de elever, jeg har undervist, så for første gang et verdenskort, da jeg kom til skolen, jeg skulle undervise på. Indtil da anede de ikke, at der fandtes verden udenfor. Det hele ramlede sammen, da militæret under ledelse af generalen Ne Win overtog magten. Det havde store konsekvenser for befolkningen, som nu ikke havde noget skulle have sagt, især de fattige og etniske grupper. Folket blev undertrykt på det politiske plan, og folkene blev tvunget til at give deres overskud til militæret, hvilket vil sige, at hvis man købte noget fra f.eks. en grønhandler, støttede man militærregimet. Efter 26 år ville folket ikke finde sig i at blive krænket med hensyn til deres menneskerettigheder. Flere tusinde gik ud på gaderne med de studerende i spidsen og protesterede. Militæret skred ind, satte hundredvis af mennesker i fængsel, som den dag i dag stadig sidder i fængsel. Men det var ikke nok med at sætte folk i fængsel. Nej, de dræbte også op imod 3.000 mennesker. Men nu sigter det til at blive godt. I 1989 vendte Aung San Suu Kyi tilbage til Burma fra England af og stiftede det nye parti, The National League of Democracy, NLD. Var det svært at få optagelserne, og hvordan gik hele processen omkring videooptagelser fra landet? Ja, altså det var jo ikke mig, jeg havde nogle af de fleste optagelserne af de burmeser, der har lavet selv på gaden. Og det var jo svært for dem, for det var med livet som indsats. Det var jo meget farligt for dem at blive fanget med et kamera. Det måtte de jo ikke have. Og ofte så var det jo også nogle ret vilde situationer, hvor der blev skudt og hvor der ting og sager. Så de havde jo løbet en kæmpe risiko. Jeg havde jo så en udfordring med at finde rundt i alt det materiale, der blev sendt på mange af dem. Man kunne slet ikke finde ud af, hvor det var filmet henne, eller hvem der havde filmet, så det var et kæmpe puslespil for mig at få det til at hænge sammen til at blive en film.
Hvilken form for feedback har du fået for din film, og hvordan har den påvirket dig? Jeg har fået en kæmpe feedback på den film, fordi det var jo en, som folk stod og manglede. Men manglede en film, der kunne fortælle om Burma, og hvorfor der skulle gøres noget ved det dernede. Så den har jeg jo rejst verden rundt, og den har fået en masse priser, og den blev også kombineret, jeg ved ikke hvad, så jeg har aldrig fået mere feedback på filmen på det. Og tror du selv, din dokumentar har gjort noget for Burma og måden, vi ser landet på? Ja, det tror jeg faktisk, den har. Den har været med til at skubbe på. Den har jo ikke direkte ændret noget i landet, men den har gjort folk ude i verden opmærksom på Burma, sådan at der har været større på regimet for at lave forandringer. Så på den måde tror jeg bestemt, den har haft betydning. På hjemmesiden burmasagen.dk fandt vi en pige, som har været i Burma og undervise unge. Vi ringede til hende og fik lov til at stille hende nogle spørgsmål. Hej så, det er Oliver. Hej Oliver. Hvordan var det at være i Burma? Hvordan det var at være i Burma? Altså nu har jeg jo været der flere gange. Ja. Og første gang, der var det meget spændende, fordi at det var jo stadig under militærdiktaturet. Der var jo ikke sket alle de ændringer, som der skete nu. Så det var sådan et helt andet undertrykt folkefærd, som man jo mødte derinde. Når jeg rejser ind i Burma, så ved jeg jo godt, hvad der finder sted, men hvad folk ikke tør at sige. Og jeg er så tilbage i sommer, hvor at tingene jo pludselig så anderledes. Så pludselig kunne man gå rundt på gaden og se billeder af alle de her politikere, der har været forbudt i så mange år. Og folk diskuterer politik og demokrati højlydt. Og det var jo helt nyt at kunne mærke den stemning. Men der var også nogen, der stadig var bange. Men det er jo klart, at det sidder så dybt i folk, som har levet under sådan styre i så mange år, ikke? Jo. Så for os er det jo meget sådan selvfølgeligt, at selvfølgelig kan vi diskutere, om Helle Thorning skal være statsminister eller ej, ikke? Det må vi jo gerne, men det er jo noget helt andet, de her mennesker, der sidder på det. Kunne situationen i Burma finde sted i et andet land? Nordkorea kunne være et eksempel, da deres situation minder meget om Burmas. Nordkoreas befolkning tror, at det deres ledere og regeringen gør, er det rigtige. Hvorimod de civile i Burma vil have forandring. Man kan spørge sig selv om, hvorfor ingen greb ind, da situationen var på sit højeste. Vi har en teori om, at der var ingen andre lande, der havde en interesse i at indblande sig i konflikten. Da Kina har en stor indflydelse, når det kommer til Burma. Det kunne være en af grunden til, at et land som USA ikke har hjulpet. I 1990 blev der afholdt demokratisk valg. Aung San Suu Kyi og hendes parti, NLD, vandt valget, men militærregimet nægtede at opgive magten, men fortsat styrede landet med hård hånd. Derefter blev Aung San Suu Kyi op til flere gange sat i husarrest. Det gør hun heldigvis ikke længere og er en del af det burmesiske parlament. I 1992 fik Burma en ny diktator, som hedder Than Shwe. Og derefter i 98 blev regimets officielle navn ændret fra Burma til Myanmar. Er der noget, du kan anbefale os at dykke længere ned i? Noget, du synes, der er specielt vigtigt? Altså omkring Burma for eksempel? Noget... Så skal I jo læse om Aung San Suu Kyi. Det er en spændende historie. Hendes livshistorie. Jeg bliver lidt tilfældigt involveret i en opstand på. Det er en meget spændende historie at følge, hvordan hun egentlig er havnet der, hvor hun er. Det havde hun slet ikke regnet med selv. Regimet blev anklaget for ikke at respektere menneskerettighederne. Modstand og politisk opposition blev under ingen omstændigheder accepteret. I 2007 udbrød der nye protester, i første omgang på grund af en annonceret prisstigning på benzin. Men sidenhen udviklede det sig til voldsomme demonstrationer omkring demokrati.
Det, der virkelig kendetegnede demonstrationerne, var, at munkene deltog. Ikke for at hjælpe dem selv, men for at hjælpe deres medmennesker i det truede land. Efter 5 dages tøven fra militærregimet blev der slået hårdt ned på udgangsforbuddet. Regimet fik hurtigt og effektivt stoppet det uvæbnede oprør, men det medførte også, at hele verden fik øjnene op for, hvordan regimet undertrykte befolkningen. I 2008 gjorde cyklonen Nargis sit indtog i den primitive del af Irrawaddy-deltaet. Det skete, fordi deltaet lå så lavt i forhold til havets overflade. Militærregimet nægtede at lade internationale nødhjælpsorganisationer til trods for, at regimet ikke selv havde de fornødne midler til at hjælpe deltaet. I 2011 blev militærjuntaen opløst og erstattet af en civil regering. Den reformvenlige Thein Sein indsættes som præsident for landet, men alle regeringsmedlemmer, inklusiv Thein Sein, var tidligere militærfolk og loyale Than Shwe støttere. Det var for første gang i 50 år, at der var nye toner, reformer og forsyning i Burma. Blandt befolkningen var der for første gang en følelse af håb og optimisme. Overalt hang der plakater af Aung San Suu Kyi, og i biograferne vises filmen The Lady. Alt dette var direkte forbudt i 2006. Der var valg i april 2012, hvilket resulterede i, at National League of Democracy vandt 43 pladser i parlamentet. Der er 664 pladser i parlamentet. NLD har altså vundet 43 af dem. Selvom det ikke er meget, så er det et stort fremskridt i burmesisk historie.